Hej, hej. Hej. Ja, lad os snakke nogle Nexus'er. Hvordan er det nu, Eshuls E er? Det er sådan en flash-agtig, han der Echo er sej. Jeg har glemt at købe! Sådan, nu er der healpods. Nej, nej, nej! Så er der også healpods til mig. Jeg tror, at hvis man older og bruger 7 attacks, så giver det power. Lolleren, scrolleren. Men så skriver vi GG easy, og dør du? Ja. vi flækker hende der Ashe der. Ja, hun skal bare daddy. Han har mig. Tøv en kende. Tøv en kende. Tøv en kende. Tøv en kende, kalder mig Lars. Jeg mærker det. Hvad er det selv? Tøv en kende. Tøv en kende. Det kan jeg ikke chance, når vi først får flækket deres nexuser. Jeg har spaltet spidser. Og nægeren der har spaltet spidser. I håret? For helvede, Amanda! Du har spaltet der spidser! Hvis du kender mig, så kat jeg dig. Vi laver sådan en podcast. Vi laver en lol podcast. Åh, den lille roast beef! Det sætter så godt lige i maven. Æder han sin egen teammate? Hold kæft, hvor er han dum. Han spiser dem bare, så dør de. Hvis ikke det, man kalder en teamplayer. Ej, jeg tror lige, jeg fik den der. Brugte du lige forkert? Det ringer vi lige til Jens og siger... Hvordan går det med hunden? Jeg troede, det var Jens, der havde hunden. Det var også! Ej, kan du høre min mor? Ja. Kan du? Ja. Hvad sagde hun? Den er jeg bare ikke høring. Farmer! De kalder mig for bundmanden, Lars. Disgusting! I can't feel the power! Jeg kan godt mærke, at den her podcast den bliver spændende. Sådan et sort billede over hele. Så æder svinet mig bare. Are you my nightmare? Et eller andet med natmad. Natmad. Ace, 100 pik. Ej, jeg skal klø mig om bag ryggen, og det... Ej. Er du kilde? Om et halvt øje, så kommer jeg ned på fået panda. Om et halvt øje? Fedpanda.dk skal jeg gå ind på. Det cutter jeg ud. Nej, nej, det må du ikke. Tikki tikki bum bum, tikki bikki bum bum. Slut brudt. Hvad må vi så? Åh, hvis jeg havde fået den der, ikke? Jeg er i vej, så starter han med dig glad. Jeg har 10 kills og 5 death. Jeg går lige vi to, ikke? Vi har nok de bedste scores i holdet, ikke? Og vi er bare sådan, det er den der frø! Tøven Kennes, bror. Tøven Kenne. Tøven Kenne. Tøven Jens. Nå, tøven Niels. Tøven Niels. Tøv lige Niels op, tak. Ja, vi gider ikke at have en frossen. Kom ud med et fryser, din. Mamma, mamma, mamma. Kan jeg få mig for en krone? GG, easy. Jeg rage quitter. Okay. Så er jeg tilbage efter min kød. Så er jeg også tilbage. Ses. Tusind tak for gamet.